Det tager cirka 2 minutter at lave en voice thread. Jeg klikker Create, og det første vi skal have gjort, det er, at vi skal have uploadet vores billeder, og jeg udpeger min computer som kilden, hvor mine billeder ligger. Vælger det første, og det sidste i rækken, og holder Shift nede, og siger Open, og der starter en upload af billeder til voice thread. Når billederne er uploadet, kan jeg trække i dem og lave den rækkefølge, som passer mig bedst. Så er det tiden at lave sine kommentarer. Jeg vælger det billede, jeg vil kommentere, og trykker på kommentarknappen. Når billedet er loadet, kan jeg indspille mine kommentarer. Jeg klikker Record. Her er et billede af en person på en bænk. Du skal fortælle, hvad der er sket lige før billedet blev taget. Og jeg får lov at høre mine kommentarer i orden, og det er den, og jeg klikker Save. Når du er færdig med at lave din voice thread, så klikker du Share, og du kan nu vælge at dele med bestemte personer, eller få et link til lige præcis den voice thread, du har lavet her, som du så kan sætte ind i en e-mail eller på en hjemmeside. Og linket er nu kopieret til klippebordet, du kan sætte det ind, hvor det passer dig.